All'interazione. Tager jer alle sammen med ud på alle tiders super spændende rejse til fantasiens verden. Netop, Nicky. Jamen, hvad venter vi på? Afsted med os! Nicky, jeg er så spændt. Ja, det Как se величал? Как se величал? Как se velичал? Nicky, hvad sker der? Jeg aner det ikke, Minnie. Hvor er det altså bare pinligt? Er der nogen, som vil være søde og hjælpe os her? Først hører jeg her. Jo, siger du? Vi skal netop til at føre alle vores venner herude på en rejse til fantasiens verden. Men nu er vores bil